Vi fik en video af jer for nogle uger siden, og vi vil rigtig gerne have lov til at takke jer igen. Vi synes, I er totalt nice i, hvordan I håndterer situationen. Og ja, vi kunne nok ikke have haft nogen bedre lærere end det, vi har nu, til at ordne det for os. Så mange tak, og have en god weekend. Hej alle lærere. Tusind tak, fordi I stadig er her, og I lærer os den undervisning, vi skal bruge. Det er vi rigtig glade for. Tak til lærerne for at være så gode i den her tid, og for altid at hjælpe med tingene, og for at finde nogle gode løsninger. Sådan. Ja. Er vi klar? Ja. Okay. Hej til Hej til Inge. Vi vil bare sige mange tusind tak til alle lærerne for alt deres formål, og vi er glade til at være tilbage til skolen. Vink. Hej alle sammen. Vi vil også bare gerne lige have en chance for at sige tusind tak for det kæmpe store arbejde, vi alle sammen ved, I gør derude. Det må virkelig ikke være let at skulle have lagt al undervisningen om så hurtigt. Så tak for det, og vi i hvert fald også 3.G'er og 2.HF'er, vi glæder os til at se jer fra på mandag igen og komme tilbage på TG. Vi har savnet det. Det var måske det sidste, man skulle tro, at man ville sige, i hvert fald her sidst, når man lige vil gå ud, men vi glæder os så meget til at få at hive det sidste ud af vores rigtig dejlige gymnasietid. Vi ses. Hej alle lærere på TG. Prøv at høre. Jeg synes, I gør det mega, mega godt. Jeg ved, I selv har det lige så svært, som også elever har det, men I formår at holde gejsten op, køre det ud af, og det er fedt. Tusind tak for det, og kæmpe videre. Hej til alle jer lærere, der også sidder derude og kæmper med alt det virtuelle. I gør det super godt. Og vi elever, vi er så taknemmelige for, at I tager tyrene ved hornene, og så gør I det sgu alligevel, også selvom det måske ikke er det fedeste. Hej alle lærere til TG. Vi vil bare gerne lige sige tusind tak for jeres hårde arbejde og gode indsats. Og vi glæder os rigtig meget til at se jer snart igen. Vi ses! Hej alle lærere på TG. Jeg har både tilladet mig at tale på min egen og på min klasse vejen, når jeg fortæller jer, hvor glad jeg er på den måde, jeg formåede at omse jeres arbejde så hurtigt på, og virkelig yde jeres bedste, for at vi kan have den bedste undervisning som muligt. Det skal jeg tusind mange gange tak for, og jeg håber, at I alle sammen har et godt helbred og har det godt. Tak, hej. Og tak til lærerne for at have skabt den her rigtig gode undervisningsform online, og tak fordi, at I har gjort jeres bedste for at hjælpe os igennem den her mærkelige tid. Jeg vil gerne sige tak til lærerne for at få fundet en masse gode løsninger i den her periode, og for altid at have været der, hvis man havde nogle spørgsmål, som man kunne skrive privat til dem. Mange tak til jer. Også for mig skal det lyde en kæmpe stor tak til alle TG's lærere. Vi sætter totalt meget pris på det, og vi glæder os alle sammen til at komme tilbage til den mere almindelige hverdag, men som situationen er lige nu, så synes vi, at de er rigtig gode til at få det bedste ud af det. God weekend. Jeg vil godt sige tak for at have sådan godt humør. Det hjælper virkelig på undervisning og på hele situationen. Så. Hej. Jeg vil bare sige, at på trods den her virkelig hårde tid, synes vi, at I gør det godt. Herfra skal der lyde et stort tak til læreren.